Bruger du for meget tid på at sende e-mails uden at få resultater, eller begynder du at bekymre dig om, at dine e-mail-markedsføringsindsatser ikke virker? Der er ingen grund til bekymring. I dag er vi her for at hjælpe dig med at løse det. Hvis du ønsker at vækste din virksomhed hurtigt og effektivt, kan den rette masse e-mail-tjeneste hjælpe dig med nemt at komme i kontakt med dit publikum og gøre et stærkt indtryk. I denne video vil vi tale om de 5 bedste masse e-mail-tjenester, der kan hjælpe din virksomhed med hurtigt og nemt at nå tusindvis eller endda millioner af potentielle kunder. Lad os begynde. Nummer 1. Digitaloaca. Digitaloaca er kendt for sin brugervenlige grænseflade og er perfekt til begyndere og små virksomheder. Du kan oprette automatiserede e-mail-kampagner med deres masse e-mail-tjeneste, og den tilbyder kraftfulde analyser til at spore din succes. Du kan starte med digitaloaca.com for kun 5.200. Nummer 2 er SMTP givet en god mulighed for at sende store mængder e-mails, da den tilbyder høje leveringsrater for at sikre, at dine e-mails når kundernes indbakker. Perfekt til hurtigt voksende virksomheder med store kampagner. Nummer 3. Mailchimp er et andet populært valg til masse e-mail-tjenester. De tilbyder pålidelige e-mail-leveringstjenester med funktioner som realtidssporing af e-mails. Nummer 4. GetResponse tilbyder mere end blot e-mail-markedsføring. Det inkluderer landingssider, webinarer og automatiseringsværktøjer, hvilket gør det til en stærk platform for hurtig forretningsvækst. Nummer 5. Ideal SMTP er en pålidelig server til masse e-mail-markedsføring med fremragende sikkerhedsfunktioner og kundesupport, der sikrer, at dine e-mails ikke bliver markeret som spam. For mere information, abonner venligst på vores kanal, besøg vores hjemmeside på digitaloaca.com eller kontakt os via WhatsApp-linket nedenfor.